Altså jeg kunne jo rigtig godt tænke mig, hvis jeg kunne få klæberen til, eller pladen til at følge min mave. Altså selvfølgelig ved jeg godt, at jeg skal forme den og alt det her, det er ikke det. Men jeg har bare en gang imellem oplevet, at det har været sådan lidt for stift i det, og så har det været sværere for mig. Men det er ligesom, altså, at det er en fold, som kommer, som gør, at der ligesom er et lille hak i mit maveskin her, når jeg bukker mig. Så hvis man kunne have en fleksibel, eller man kunne lægge noget ind i, som ligesom lukkede, og det er der, det går galt hver gang. Als er een systeem zou komen wat je bijna kan garanderen dat dat niet meer gebeurt, dan zou ik daar blij om zijn. Ja. Un peu comme ces bandes adhésives qu'on met sur les ampoules là, et qui justement font ce qu'on appelle une seconde peau. Moi je pense que c'est exactement comme ça qu'on devrait le ressentir, comme une seconde peau. And I think just sometimes, depending if you're bending over or if you're doing some sort of strange moves, you do occasionally feel that the base plate's cutting into your skin because it's quite hard around the edges. That can feel quite uncomfortable and you're quite aware. So it would be nice to have a product that was so invisible that you didn't notice that it was actually in place throughout the day. Alors je pense que la souplesse et l'élasticité seraient aussi une bonne amélioration dans le sens où ça s'adapterait encore mieux au mouvement du corps.